Julen er kommet, og du vil sikkert gerne glæde dine børn og børnebørn. Så er det jo herligt, at Dekofer-butikken nu sælger udklædningstøj. En oplagt julegave vil være udklædningstøj til fastelavn, eller du kan finde din indre julemand frem og købe et julemandskostyme, så du er klar til den 24. december. Se vores udvalg på dk4.dk/butik.